Her har vi Lars Ulykke Rasmussen. Ja, hej med jer. Det er dejligt at være her. Lars, fortæl mig om, hvad er jeres holdning i partiet? Vores holdning er, at alle skal have frihed, fordi alle har ret til at skabe sin egen fremtid og lykke. Og det er også vores motto, at enhver er sin egen lykkes med. Ja, så vi vil også indføre lav skat, hvis vi bliver valgt ind. Lars, jeg har et spørgsmål også. Hvornår blev Venstrepartiet grundlagt? Det startede i 1841, da tre købmænd vil gerne stifte et parti, der hedder Bøndernes Venner. Nå. Men hvad har I så om miljøet? Jeg kan godt lide papir. Hvorfor kan jeg lide papir? Fordi uden papir, så kan jeg ikke få penge til, papir til mine penge. Og så kan vi bare fælde hele regnskoven, så jeg gør det her. Det kan det godt. Stem på Venstre, hvis du vil have penge.